Hej alle sammen, og velkommen til den her YouTube-video. Det er anden video, og ved du hvad, jeg tænker bare, vi skal komme i gang med at spille noget Roblox. Vi spiller, som der står her, Border 80 med Victor Dan. Elskede makker. Hej. Ja. Og jeg tænker, vi går ind i den her 2 personer. Og det er horror det her, så hvis I ikke kan lide horror, så skal vi passe på. Horror warnings by the way. Okay, og jeg har ingen idé om, hvad det handler om. Jeg tror, vi skal have noget lyd på her. Okay, det gør jeg efter. Oj. Okay. Jeg lidt op her. Så lad os se her. Og det loader bare lige nu. Waiting for players. Hvordan har jeg haft det i dag? Okay, fint nok. Det skal nok blive hyggeligt alligevel. Jeg har en monster, jeg sidder og drikker. En hvid en. I skal ikke drikke monster, det er dårligt for jer. Men det skal nok gå. Læs. It was near the end of every school year. The weather was warm, and I only had one exam left. My parents had left earlier for a wedding, which left me alone at home. Og så han havde kun én eksamen tilbage, og så var det, at han blev... Så var han hjemme alene, fordi at hans forældre havde en wedding. Hvad hedder det? What? Der er en alve på bordet. Volume 3. I was in the middle of studying when I had to use the bathroom. Og så han skulle gå bathroom. Oj! Det er en mave, jeg kan høre. Space to exit. Hvad er det for en anime? Hvilken? Det er på bordet. I kan se, flyt dig. Det er et godt spørgsmål. Den har jeg. Det er løgn. Jeg var etteren. Og det er til 3'eren. Hold da op, det er højt. Jeg håber, I kan høre. Det kan så Roblox, det der, hvis det er. Øj. Open. Man kan ikke engang komme ind. Er det fordi, jeg er for stor, eller? Ja, det var fordi, jeg var stor. Holy shit. Shit. Hvad? Skete? Nå. Okay, jeg har altid godt kunne lide mexicansk mad, men jeg har altid hadet det efter. Okay, exit. Vi skal lige på toilettet. Puff. Kan vi gå i bad her? Og jeg skal faktisk gå tidligere, ellers før jeg kan gå ind. Jeg er for fed. Okay. Kan vi gøre noget her? Nej, okay, det kunne vi ikke. Bare lort i toilettet, altså. Er der? Ja. I think it's crooked. I had a bit of a habit forgetting to flush the toilet. Vi glemmer det hele tiden. Flush. Sådan der. Men hvorfor? Always sprint. Hvordan tænkte vi i vores... tab? Yeah. Yeah, sure. Yo, Nick, do you have any of those mega brushes? I need them for the art assignment. Yeah, sure. Fuck det, jeg var video. Hold jam. Man må ikke bande. Vi ligger med at lave en YouTube-video. It's a big bling spray. I think my mom has some extras in her bedroom on the new staff. Okay. Hvad fuck er det, I spiller? Tristan, nu stopper du. Tristan, kig på min skærmdeling. Vi cutter det her ud. Vi cutter det her ud. Og hvad skriver han? The one with the blue lava lamp. Yeah. Det er det eneste, jeg kan se, det der. Det er dig. Nå, man kan ikke se... man kan ikke se det, jeg spiller. Nej, det er... Okay. Blue lava... det larmede. So it looked like that day. The one with the blue lava... Oj, hvad med det der? Dude. Jeg skal passe på her. The blue lava lamp, det er den.
Du ikke finde, skal finde nogle brighters. Kan vi ikke tage en luser her, eller hvad? Kigger det ikke. Steal money from mom! Oh my god, skal vi stjæle nogle penge? Men hvor kan vi stjæle penge? Jeg må aldrig gøre det hjemme. Lige her. Nå. Og det koster også Hvor er en brushes henne? En pensler. Ja, hvad? Jeg skulle finde, altså. Øj, vent. Og skal vi bare ned? I forgot that my mom's bedroom was upstairs. Hvad mener du? Men de har lige været der. Hold op, man går langsomt op ad trapperne. Pick up! Oh my god, det går lige her. Hvad? Jeg prøvede at... simpelthen. Jeg prøvede at gå derhen, men der skete ikke noget. Have you found them yet? Ja. I'll come over to pick them up later, og leave no more desk on ticket. Okay. Og vi skal bare lægge den på vores desk. Jeg tænker, det er den der. Ja. Put down, sådan der. Okay, så vi skal bare ud med skraldet. Ja, det er faktisk lidt irriterende, jeg skal sådan... Jeg skal gå sidelæns hver gang. Hvor er skraldet henne? I køkkenet. Hvorfor det her tæppe sådan helt... I et Mexican taco. Nok ikke gå for dig. Vi kan ikke lige efter... Hvad det siger her? Koster også 6-7 Crash. Pick up. Kan vi gå ud her? Nå, det skal være den anden normale dør. Oh my god! Chill, man. Oh my god. Altså, vi tænker du ikke snakke til ham, mand. Jeg holder stadig min fucking skrald. Talk. Har det nogen pizza? 10, 9, 8. Skal jeg trykke på den? Nå, man skal trykke på den. Tryk på den. This is 3 Penno Street, right? Yeah. Er det 2v1 nu, bro? Okay. Well then. 2 sekunder chat. Bro, hvorfor er det på 2v1? Ja, well then. Brik. Here is your 1 medium pepperoni pizza, sir. Okay, take. Ikke? Jeg skal stadig lige ud med skrald. Men Hvad med skraldet? the pizza was cold. Jeg kan stadig gå ud med skraldet. Heat pizza. Hvad med skraldet? I went back. Vi tager... Take out the trash afterwards. Nå, sådan der. Gå med skraldet. Jeg er i gang. Jeg er sådan der. But it felt You pick up pizzaen. Ja. Nå, varmer du den? Fordi den var kold. Ja. Du bare pick up. Så prøv. Like watching TV white. Hold op, en stor skærm jeg har faktisk. I forgot to turn on the TV. Okay. Jeg så fast, Victor. Then. Varmt som det. Watch your step. You spise.
Bro, så vi tog din bare random pizza og spiser den, altså hvad laver Ja. vi? Øj! Nu slås. Okay. William, jeg laver noget nyt, jeg bare med. Hey! Vi laver en ny video her! Ja. Øj, sådan her. Øj, det er ikke godt. What? Do not point at friendlies. Det er rigtigt. Burger. Nam nam nam. Oh my god, den er... Vi spiser overraskende langsomt. Hov. No, I can't make it anymore. Can you just give them at me in school tomorrow? Giv dem til mig i morgen. Oh! Sidste pizza slice tilbage. Kun en mere. No! Hey. Færdig, altså. Nam nam nam. Peace. Mom. Sorry, could you also water the plants in the backyard by the window? Do I have to? Yes, fine. Ej, det er lidt sent, det er lidt sent at gøre det. Ej. Please! Okay, der står ikke nogen ved døren nu. Water the plants. Hvor er... Skal man ud? Nå, det er backyard, det er rigtig nok. Det er ikke den her dør. Jeg går den igen så. Okay. Nu er den bare åben, den der. Hvordan... Kan du holde den inde, eller? Nej. Skal jeg have noget vand først, eller hvad sker der? Så ikke, altså tror du det er dem her? Det kan godt være. Det er det også. Jeg er god. Holy. Bro, de har blandt de drukner lavet lidt, altså. What? With my choice, I finished here. Study. Mom. Thanks, we remember to study for the exam. Yep, det skal jeg nok. What? Exam? Jeg gider ikke eksamen. Hold! Vi tager der nogle døre åbne her. What? Det er ikke godt, det her. Jeg lukker dem. Okay. Study. Hvor bliver der nogen i huset, altså? Hvor går du så langsomt op ad trappen? Jeg kan ikke gå hurtigere. Hvordan går? Nå, det er fordi jeg er lille. Jeg kan ikke gå hurtigere. Oh my god. Fordi jeg er lille og tyk. Det tager jeg ikke. Sæt. Okay. Study. Flow state. Flow state, oh my god. Der er nogen udenfor. Maybe reach a low-key flow state. En, to. 12. 1, 2. Det er 12:42 AM. Finish studying within a couple of hours. Jeg kan ikke hoppe af, Victor. Nå, sådan der. Jeg skulle bare lige vente lidt. Er der nogen udenfor, eller hvad sker der? Don't stay up too late, sweetie. You're going to need a good night's sleep if you want to ace your exam. Okay, mom. Betyder det så, vi skal i seng? Okay, mom. Sleep. Sleep. EM. Det er godt, hvis vi vundet det. Står vi op der? I got up to get some... Hvad? Hvis jeg ikke se noget rundt i dit hoved. I got up to get some water from the fridge. Hvorfor skal der være den her lyd? Hvor er jeg bange, du var først?
Jeg kan ikke se, hvor du skal være nu. Vi er over det hele. Okay. Okay, der er legit ikke nogen. Der er forget det. Der, pick up. Pick up. Hvad så nu? Og det var rigtigt. Bare til at drikke en masse vand. Jeg er så langsom. Ja, okay, altså. Og jeg bliver nødt til at gå til siden eller sådan noget. Det var vores vindue. Så er det back door. Går det lige under her? Altså nedenunder? Ja! Det gider ikke det der. Hej! Det er hej! Hej det der ting. Nå, er det bare... Game, det der tør jeg ikke. Og jeg kom. Altså, jeg må starte og stoppe. Victor, hvor er du henne? Jeg sidder fast. Nej, sådan der. Er der nogen? Han står bare og banker ham der. Stop! Der kommer sådan en fusion. Bro, hvad laver han der? Please! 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 Confront. What are you doing in my backyard? Hi there, little boy. Okay, can you let me in? I'm your friend. I know you enjoyed the pizza. What do you mean? I got it just for you, just the way you like it. What a creep! Yeah, medium with pepperoni. Please go away, I'm calling the cops. I see how it is. I see how you are a fake friend. No! We don't like fake friends. Oh! We can sprint! I had to hide quickly! Victor! Please! Vi skal være musestille. I had no choice but to message my mom. Du skal ikke trykke på space, ellers er vi færdige. Mom, call 911 right now. There's a man in the house. Hvis hun ringer til os, så er vi færdige. What? Go hide in your room, Nick. Vi hedder Nick. I'm calling 911 right now. Please, hjælp os. Help us, please. You løb. I will have to make a run for it. Skal vi ud? Victor, jeg er ikke ude nu! I didn't feel safe going out. I didn't feel safe going out. Jeg er lige gået ud. Min skærm er så rushed out of the house and ran into my nearest place. By the time the cops came, the man had already left. They later found him under a bridge in a white van. Inside was journal along with a photo album. He had been taking photos and documenting my habits for weeks. I still remember being forced to go to school the day after. I flunked the exam. Vi fik noget af minus 3, But I was just happy to be alive. Oh my god, bro. Vi fuckede vores eksamen op. Okay. Det var en hyggelig lille historie. Vi kan stadig trykke på tab, Victor.
Vi overlevede. Max. Øj, det var dårligt. Øj, hov, det var den forkerte. Det skal jeg tænke over. Det var en smule kort. Det var en smule kort, det var det. Okay. Men det var den YouTube-video. Tusind tak for at se med. Appreciate it. Og tak for Vita for, at han ville være med. Det var en hyggelig oplevelse. Og også hårdt. Det var meget scary. Men tak fordi I så med i min anden video. Og jeg skal nok keep it up stadig. Ses.